Det følgende er et intervju som ble gjort med meg, eller snarere en podcast som ble gjort med Johannes Lockwood, som er redaktør for det danske astrologibladet Stjernene. Det var lenge et ledende astrologisk tidsskrift som nå har gått over i sin digitale versjon, som veldig mange andre tidsskrift i senere tid. Og de har nå en veldig aktiv internettside som heter Stjernene. Og der er det et forum hvor det er masse astrologi. Og i den anledning så ble jeg intervjuer, eller vi hadde da en podcast, hvor vi snakket om ulike emner knyttet til astrologi. Det er en del sånne spørsmål om hva er astrologi egentlig, og hvorfor virker astrologi, og en del av mine betraktninger rundt astrologi. Så du kan se at dette er på en måte en samtale som henvender seg til folk som har rent faktisk litt greie på astrologi. Så du kan jo se om dette er noe som du kan henge med på, og i så tilfelle så er det da bare å lytte og høre på hva som blir sagt i denne ordvekslingen. Jeg snakker altså dansk for anledningen, fordi det er på en måte rent faktisk mitt morsmål, i den forstand at mor min var dansk, så det gjør at jeg på en måte behersker begge målføre, sånn noenlunde. Ok, så det er i grunnen bare det å se om det, og så hvis dette er interesse, så er det altså bare å henge med. Og ellers er da altså det Stjernene, den hjemmesiden som de har, absolutt vel verdt å følge med på, hvor det er veldig mye astrologistoff for de som på en måte er bitt av basillen og har lyst til å lære mer astrologi. Ja. Hej Christian. Hva? Jeg siger bare hej Christian. Så, okay, ja. Yes. Ja. Hvad hedder det, Christian? Hvad er astrologi? Jo, altså det er at få et godt svar på inden for den astrologiske litteratur, ikke? Og jeg spurgte engang den meget berømte Robert Hand personligt, hvad han mente astrologi var, ikke? Så siger han, astrology is bullshit, but it's bullshit that works. Ikke? Og det betyder, at det teoretiske grundlaget for astrologi, det er meget, meget vagt. Altså når man siger til sig, ja, hvad er egentlig zodiakken for noget, ikke? Og hvordan kan stjerner og planeter, der er altså lysår væk fra os, ikke? Og millioner af kilometer væk fra os, hvordan kan de overhovedet have nogen indflydelse på hvad der sker i verden, ikke? Så astrologer har et stort forklaringsproblem med at kunne forklare, hvad egentlig astrologi er for noget, og hvorfor astrologi virker, ikke? Og det er også derfor, at astronomer har derfor fuldstændig afskåret astrologi, som at det er fuldstændig volapyk og totalt nonsens, simpelthen, ikke? Netop fordi det ikke har nogen videnskabelig og empirisk grundlag, ikke? Og så man kan sige, at altså så er der forskellige forklaringer i omløb, hvordan astrologien virker, ikke? Og så kan man sige, at der er nogen, der siger, okay, planeterne har en energimæssig indflydelse, og det er derfor, at astrologien virker, ikke? Og man har altså et problem, når man så skal sige, at Pluto er, jeg ved ikke, hvor mange millioner kilometer, man antager, at Pluto er væk, ikke? Og at det skal så have en energimæssig effekt på, hvad der sker her i jorden, ikke? Og når man er astrolog, så har Pluto en meget, meget kraftig indflydelse, hvis man har Pluto over solen, eller på ascendanten, eller hvor nu Pluto nu skulle være, ikke? Så det er en meget, meget stærk indflydelse, ikke? Men så er der den anden forklaringsmodel, der er, at astrologien er symbolsk. Og så bruger man det slogan, der hedder as above, so below, at der sker en form for spejling af livet på jorden, er en spejling af det, der så sker i solsystemet, ikke? Og så er der altså så, at der er korrespondance, som er sådan en form for, hvad skal man sige, en symbolsk sammenhæng, ikke? Altså hele astrologien er jo baseret på korrespondance. Og korrespondance, det vil sige, at der er en sammenhæng mellem, hvis man siger Mars, ikke? Så er der en sammenhæng mellem våben, lokomotiver, idrætsfolk, drikkekultur og alkohol, og altså aggressivitet. Altså der er en forbindelse, ikke? Altså der er en symbolsk forbindelse,
og måske netop en delvis en energimæssig forbindelse, ikke? At Mars det styrer hovedet, og Mars styrer altså våben og hvad ved jeg, ikke? Og Venus altså tilsvarende korrespondance med kærlighed og ømhed og omsorg og lidenskab og alt det vidunderlige i livet, ikke? Så det er sådan set de, hvad skal man sige, forklaringsmodeller, som er ude og går i den astrologiske verden, og man kan ligesom ikke rigtig blive enige, og så man lander egentlig på det der med, at astrologi, det er egentlig noget nonsens, som der ikke er noget videnskabeligt grundlag for. Men igennem vores astrologiske praksis, så kan vi se, at det her virker, ikke? Og der er jo også rent faktisk statistiske undersøgelser, for eksempel det der enorme arbejde, som er blevet gjort af, Michelin Gauchelin, der har lavet det her statistiske undersøgelser med Mars-effekten osv., der kan rent faktisk demonstrere empirisk, at der er en hvad skal man sige, en astrologisk påvirkning, ikke? Men altså, så det er ligesom der landet ligger, og så kan man sige, at jeg har min egen på måde private teori om, hvordan astrologi virker, og det er det, der på en måde skiller mig fra vældig mange andre astrologer, fordi jeg skruer, hvad skal man sige, historien og uret tilbage til før Copernicus, og så siger jeg, hvordan forestillede sig på Ptolemy og de gamle astrologer inden Copernicus, hvordan forestillede de sig solsystemet? Hvordan forestillede Tycho Brahe sig verden? Ikke? Og fidusen er det, at denne her forestilling, vi har om, at jorden er rund, det er en meget moderne forestilling. Den er først blevet etableret efter 2. verdenskrig. Det er først efter, hvad skal man sige, NASA og den angivelige månelanding osv., at i dag så er det sådan en fuldstændig udiskuteret sandhed, at jorden er en kugle, og jorden er rund, ikke? Det er en udiskutabel sandhed. Men hvis man kigger historisk på det, så er det langt fra tilfælde. Og hvad skal man sige, frem til måske så sent som 1920, så var der fortsat flad jordkort i skolebøger og i skolen for eksempel, ikke? Og gennem hele 1800-tallet, så var det en hidsig debat inden for videnskaben, om jorden er flad eller om jorden er rund. Så den heliocentriske model, som i dag bliver taget fuldstændig som givet, det var overhovedet ikke tilfældet gennem historien. Og du havde det, der hed Michelson and Morley-eksperimentet, der skete i 1880 et eller andet. Og Michelson and Morley-eksperimentet, det en af delene ved det eksperiment var at bevise, at jorden bevæger sig. Og de kunne ikke bevise, at der var nogen bevægelse i jorden. Altså de sendte en laserstråle mod nord og en mod øst og vest, og så skulle man have tidsforskelle, hvis det var sådan, at jorden bevægede sig. Og de kunne ikke finde nogen tidsforskel. Så det sendte videnskaben ind i en krise, og løsningen på den krisen, det blev Einsteins relativitetsteori, og så videnskaben siger, nej, ved du hvad, alt er relativt, ikke? Så det, der sker, når man laver sådan et eksperiment, det er, at ting de begynder at bevæge sig, og så videre, og så laver man en omforklaring på det, der var en grundlæggende krise i videnskaben for den heliocentriske model. Og så fik man så først 2. verdenskrig, og så fik på en måde verden vigtigere ting at tænke på, og så tog man de her tyske raketforskere, og så sendte man dem til USA. De var gamle nazister, de blev sendt til USA og lavede NASA. I stedet for at kalde det for Nazi, så blev det kaldt for NASA af høflighedshensyn over for de her gamle nazister. Så for eksempel Werner von Braun, som var med at starte NASA, og den ledende raketforsker og lavede bomber under krigen, han grundlagde så NASA. Så det er de her folk, som man så stoler på og siger, at det her, det er sandheden. Men fidusen er det, at hvis man forestiller sig, hvordan de så på solsystemet fra før Copernicus introducerede den heliocentriske model med altså solen i centrum af solsystemet, og så har man så de her planeter, der kører rundt og så videre, og så fik man hjælp af Newton, som måtte forklare det her med gravitation, fordi hvordan kan det være, at de her planeter kører rundt og så videre. Men altså, den gamle astrologi, de gik ud fra, at jorden er flad. Og så er der mange, der tror det, at når alle de gamle grækere, de troede, at jorden var rund. Det gjorde de aldeles ikke. De troede, at verden var rund.
ikke jorden. Jorden er et fladt eksistensplan, men rigtig nok inden for et rundt, hvad skal man sige, et rundt energifelt. Det kan man se, hvis man kigger på for eksempel norrøn mytologi, og man kigger på mange mytologiske forståelser, så er mennesket inde i, hvad kan man kalde for et elektromagnetisk torusfelt, og det er rundt. Men i verden er et fladt plan inden for det. Så fidusen er, at ved at annektere det, hvad skal man sige, den virkelighedsopfatning, det er det, som jeg kalder for sand geocentrisme. Det vil sige, at jorden er, den er ikke, altså det er en anden ting, som man siger i skolebøgerne, så siger de det, men altså det, de kommer op og skændes om, på Copernicus tid, det var, er det solen eller jorden, der er centrum i solsystemet. Right? Men det er en manipulation, fordi, hvor de så siger, når man altså alle var klar over, at jorden var rund, så det er bare spørgsmålet, er det jorden, der er centrum, eller er det solen, der er centrum i solsystemet, ikke? Hvor man så underslår det faktum, at det er jo en meget mere radikal tanke at sige, at jorden er ikke rund, den er en kugle, ikke? Det er jo meget mere kontroversiel debat, men netop for at undgå den debat, så tager man det som givet, at alle troede, at jorden var en kugle. Det gjorde det aldeles ikke. I middelalderen så var der ingen, der troede, at jorden var en kugle. Ikke? De var fuldstændig klar over, at jorden er flad, og jorden står stille, og det er sådan fuldstændig, sådan man oplever det. Ikke? Og det er jo hvordan det, astrologien og hvordan er det, hvis man så tager det som præmis, at jorden er rund, hvordan er det så tydeliggør eller åbenlyser en mulig kausal sammenhængskraft inde i astrologien, eller sådan, hvad er det, der bidrager med vores forståelse af at transformere astrologi fra nonsens til noget, der ikke er nonsens, om man vil. Ja, lige præcis. Altså, jeg prøver at oparbejde the punchline her, ikke? Altså, Okay. jeg prøver, ikke? Så jeg har den tanke i baghovedet, og skal nok komme frem til konklusionen, ikke? Men du kan sige, at det der er spændende med astrologi, det er jo det, at astrologi er geocentrisk i praksis. Altså det vil sige, at den astrologiske praksis, den forholder sig til rent faktisk sådan, som stjernehimlen ser ud. Så i astrologien, så er det jo solen, der bevæger sig på himlen, det er planeterne, der bevæger sig, og jorden står stille. Så den astrologiske praksis, den er geocentrisk. Ikke? Men så kan man sige, at for de fleste astrologer, så er de så heliocentriske i sin teori. At de vil så sige inde i hovedet, at nej, det er jo ikke solen, der bevæger sig, det er jo jorden, der kører rundt om sin egen akse. Ikke? Så du kan sige, at astrologer flest befinder sig i en skizofren situation, hvor de er altså geocentriske, de tror på flad jord i praksis, men i deres teori, så har de så en heliocentrisk model inde i hovedet. Wow. Så forskellen mellem mig og almindelige astrologer, det er det, at jeg er altså geocentrisk både i teori og praksis. Og jeg mener, at det er netop, altså astrologien har haft det rigtigt hele tiden simpelthen, ikke? Og altså, så er det bare beklageligt, at astrologer har kørt med på den heliocentriske løgn, fordi det er en fuldstændig løgn. Det passer overhovedet ikke, og den diskussion, den må vi tage i en anden sammenhæng, men altså det er så fundamentalt som at altså vand, det er vandret simpelthen, det kan ikke formes til en kugle, og vores oplevelse, vi har ingen oplevelse af hastighed og tid eller noget som helst. Jorden står stille. Jorden er ikke en kugle, jorden er et fladt eksistensplan. Men altså vi må længere ned i kaninhullet. Man kan sige, at det der, altså for det første så er det, at solen, den er altså ikke 149 millioner kilometer ude i verdensrummet. Solen er lokal, og den er ikke mere end et par tusind kilometer væk. Det er meget vigtigt at være klar over. Så du kan sige, at modellen fra et geocentrisk synspunkt, det er det, at jorden den er flad som en pandekage. Og så kan man sige, at solen og planeterne, det går i et tilsvarende fladt plan over vores hoveder. Sådan at solsystemet, det ligger også som et fladt plan over os, i måske 4-5.000 meters højde. Og det hele er inden for en dome eller himmelvælving, hvor hele verdensrummet er. Så der er ikke noget verdensrum uden for den her dome på cirka 5.000 kilometers højde. Det er, hvad skal man sige, det geocentriske verdensbillede, og som er en mere korrekt forståelse af, hvilken verden vi befinder os i. Og det er ren naturvidenskab. Det her det er bevisligt ved, at man sætter op en laserkanon, og så ser man,
er der en krumning på havets overflade. Og hvis man ikke kan måle en krumning på havets overflade, men at vand, det er vandret over store afstande, så kan det ikke være en kugle, så enkelt er det ikke. Men det har folk meget svært ved at forstå, ikke fordi de ikke kan forstå logikken, ikke? Men de kan ikke tage konsekvenserne. Fordi konsekvenserne er det ubehagelige ved at vide, at videnskaben har taget forkert i 500 år, i tillæg til, at dem, der styrer denne her verden, de er kriminelle. Ikke? De har ingen problemer med at fuppe en månelanding og gå ud på tv og sige, nu har vi været på månen. Ikke? Det er en total form for, det er diabolsk, det er djævelsk, det er en forbrydelse mod menneskeheden. Ikke? Men som folk fuldstændig sluger råt, fordi den konsekvens, at vi bliver styrt af kriminelle, det er en meget ubehagelig sandhed at leve med. Simpelthen. Så derfor så er det her et meget, meget kontroversielt tema, men ikke så meget på grund af den logikken, men på grund af konsekvenserne. Okay, så fidusen er det, at når man så siger, hvad er zodiakken? At zodiakken, det er ekliptikken. Og så kan man sige, hvad er ekliptikken? Ekliptikken er ifølge den heliocentriske model, det er så jordens bane omkring solen. Men ekliptikken i geocentrisk astrologi, det er solens bane. Det vil sige, at solen den foretager en omdrejning omkring jorden i løbet af et år. Eller egentlig, altså man skal lige have den her flade jordmodel ind i hovedet først, for at forstå det her. Altså solen den kører rundt. Solen er som en lille lommelygte, der lyser op jorden. Det vil sige, at den kører 360 grader rundt en cirkel i løbet af et døgn. Og det vil sige, at den lyser op den ene halvdel af jorden. Så er der dag hos os, og så er der så nat i Amerika. Og så kører solen rundt, og så er der så pludselig dag i Amerika, og så er der nat over hos os. Så solen er på en måde sådan en lokal lommelygte, der lyser op jorden og kører rundt i en cirkel. Den cirkelbane, det er ekliptikken, det er solens bane. Og den cirkel kan deles op i 360 i 12 kagestykker med 12 grader i hver. Og det er de stjernetegnene. Det er zodiakken. Og så kan man sige, at den kører også et større forløb igennem året ved, at den kører i en spiral, der kører op til stenbukkens vendekreds om efteråret og tilbage til krebsens vendekreds i den syd for ækvator om foråret. Ikke? Og derfor så får man så årstiderne. Så man skal lige have denne her, hvad skal man sige, model på plads inde i hovedet, og forstå, at okay, solen den bevæger sig en cirkel, og denne her cirkel, det er zodiakken. Så det er hvad skal man sige, det er solens bane, og hele vores solsystem, det er et urværk, det er en tidsmaskine. Vi befinder os i en tidsmaskine, hvor der er solen, månen, planeterne, der med sine cykluser, der er på en måde styrer, hvad skal man sige, tiden inden for tid og rum, som er vores eksistensplan her på jorden. Så det er det, der gør, at astrologien er matematisk. Det er altså vi er inde i en computersimulation. Altså fordi et vigtigt spørgsmål at stille sig, det er, hvor holder verdensrummet op? Fordi fidusen er det, at verdensrummet, det har ikke nogen ydergrænse. Der er ikke nogen grænse, hvor der står et skilt, verdens ende. Fordi så spørger man, hvad er på bagsiden af det skilt? Og lige sådan kan man spørge, hvad er på undersiden af jorden? Ikke? Det er det samme ting, fordi altså, verden er ikke så virkelig, som vi tror. Altså verden er et energifænomen. Altså på samme måde, som man ser på en film, eller alt, hvad der sker på en computerskærm. Det er så min teori om, hvad astrologien er, det er, at verden, okay, jorden er flad, men altså verden er fortsat en drømmeverden, ligesom Platon har sagt, ligesom filosoferne har sagt, ligesom altså idealistiske filosofer har sagt. Men altså, vi er inde i et computergame, som er så virkelig og så godt lavet, at vi tror, det er virkelig. Og det er vores problem. Og det at bryde ud af den illusion, det er frigørelse. Og det er, hvad alle, hvad skal man sige, åndelige systemer drejer sig om. Det er at blive fri fra Maya, fra illusionens verden, osv. Men så fidusen er det, at fordi vi er inde i den her datasimulation, så er verden, den er matematisk. Som Dan Rudyard sagde, astrologi er livets algebra. Hvis man forestiller sig en computer, så ved man det, at alt, hvad der foregår på en computer, det er lavet af 2 signaler, 1 og 0. Okay?
Og så er det så de matematiske kombinationer af 1 og 0, der udgør al grafikken på en dataskærm. Er du med på det? Ja, selvfølgelig. Ja, ikke? Og så kan man forestille sig, at denne her verden, den er lavet på samme måde. Hvis man kigger på den første sætning i Bibelen, så står der, i begyndelsen skabte Gud himlen og jorden. Det vil sige, Gud var åbenbart før begyndelsen. Og man kan ikke stille spørgsmål, hvem var det så der skabte Gud, ikke? Så Gud har altid været, så det er den dimension af, hvad skal man sige, eksistens, bevidsthed, eller hvad fysikere kalder ubegrænset potentialitet til at skabe. Og så er det så, og så opstår der så en polaritet, altså mellem himmel og jord, mellem plus og minus, mellem yin og yang, mellem Shiva og Shakti, mellem maskulin og feminint, ikke? Og så ud af denne her polaritet, så får man en ny polaritet, og så begynder det her at virvle, sådan at det, ligesom taoismen siger, altså i begyndelsen, så var der det ene deler sig i 2, det der var 2 deler sig i 3, og ud af de 3, så kan opstå de 10.000 ting. Så det er det samme princip, som vi, hvad skal vi sige, ved, hvordan en computersimulation virker, så kan man sige, at det er det samme princip, der ligger til grund for skabelsen. Og derfor så bliver astrologi vigtigt, fordi at astrologi er, hvad skal man sige, de matematiske kombinationerne mellem stjerner og planeter, det udgør computersproget i vores virtuelle virkelighed. Okay, så det er ligesom min hobbyteori, der på den måde gør astrologi videnskabelig. Klart, og horoskopet er, hvad skal man sige, en tidsmaskine, hvor det ikke er nok med bare gradetal, men du har på en planet, så har du har gradetal, du har minuttal og sekundtal, ikke? Så det er en meget, du kan få en mange komplekse matematiske kombinationer ud af horoskopet. Så det er hovedsag min, hvad skal man sige, en tese, som så gør, at astrologien er matematisk på den måde, at det er altså computersproget i vores virtuelle virkelighed. Så det er altså sådan min hobbyteori her, og som er en påstand og en spekulation for alt det. Men altså, sige i hovedsag, så er at jeg er det, der hedder idealist. Det vil sige, jeg tror, det er ånd, bevidsthed, Gud, der har skabt den her verden, og at den materielle verden er kun en tilsyneladende materiel verden. Vi lever, som Shakespeare har sagt, vi lever i en drømmeverden. Så man må på en måde bryde, hvad skal man sige, virkeligheden ned til de her komponenter, hvilket også atomfysik gør. Altså hvis man spørger en atomfysiker, så vil det faktisk sige, at der er ikke noget materie, der er ikke noget fast stof. Det hele, det koger ned til ingenting, eller hvad som nogen siger, ubegrænset potentialitet, selvom de ikke rigtig tør at putte ordet Gud på den her potentialitet. Men okay, så det er sådan i det store det hele mit, min virkelighedsopfatning eller kosmologi, hvor så astrologien får sig ind i det, og det gør altså så astrologien til naturvidenskab ved, at det handler om de dybeste mekanismer, der får verden til at virke. Jamen, jeg forstår, hvad du siger, og jeg synes, du er god til at forklare det. Jeg har selvfølgelig en vildt mange spørgsmål. Aliens, yes. Ja. Jeg tænker, at... Det hedder, du mener extraterrestrials. Ja, præcis. Ja. Jeg tænker, at måden på, at man adopterer aliens, nu freestyler jeg bare, men altså måden på, at man kan adoptere aliens eller extraterrestrials i det, som du siger, det er, at man ved at man ligesom forstår, at jorden er et energifelt, som man ved høj nok bevidsthed kan transcendere sig ud af. Og ud af er måske også allerede der et forfejlet narrativ. Men man kunne kalde det indad, eller udenomkring, eller igennem, eller jeg ved ikke, hvad for et udsagnsord, man i virkeligheden skulle bruge. Men jeg kan bare huske, at folk har, eller nogle alien-teorier har været sådan, at de der aliens i virkeligheden levede i sådan nogle paralleluniverser. Altså det handler ikke om, at aliens lever på en anden planet eller et andet solsystem, men de lever i virkeligheden, om man vil, på et andet bevidsthedsplan. Så på en eller anden måde, så tror jeg bare, at mit spørgsmål er vores udviklingsvej at gå måske den vej, som aliens har gået? Altså, så vi ligesom transcenderer vores egen virkelighed. Altså, er vores livsmål at transcendere os ud af jorden bevidsthedsmæssigt? Nej, det der holder os i fangenskab, det er det, at du tror, at verden er virkelig.
Ja, Og det tilsvarer at gå i biografen og tro, at det, der sker på lærredet, er virkelig. klart. Og, Så der findes og, faktisk ikke aliens, fordi det er bare ligesom en illusion. nej. Jeg er ikke færdig. Okay, klart. Jo, der findes aliens. Der findes aliens. Og, og de hedder extraterrestrials. Det betyder uden for jorden. Okay. Og det er en af grundene til, at de har lavet denne her løgn med, at jorden er en kugle. Fordi det er for at skjule det faktum, at aliens findes. Og altså fordi jorden, den er meget større end det, som vi bliver fortalt i skolen. Fordi det, der er fidusen, når man laver et flad jordkort, så er Antarktika, det er ikke et landområde i bunden af en kugle, men det er ydergrænsen. Altså det ligger som en iskant omkring hele jorden. Det er den ydergrænsen til vores kendte jord. Okay? Det er forbudt at rejse til Antarktis. Du bliver stoppet af krigsskib og militæret lige med det samme, hvis du prøver at bevæge dig uden for Antarktis. Okay, det er forbudt område. Og fidusen er det, at uden for Antarktis, så er der store landområder og civilisationer uden for Antarktika. Og der tilhører extraterrestrials. Så der er, hvad skal man sige, der er udenomjordiske civilisationer enkelt grejt. Og det er ligesom, at vi er en flok med får, simpelthen, ikke? Og så siger du, ved du, hvad der foregår uden for stakittet, ikke? Så er der altså nogen, der har lidt mere inside information, siger, ja, men der bor bonden, ikke? Og bonden, han er organiseret i det her landbrugslaget og så videre, ikke? Og bonden, han har fuldstændig kontrol på den her flok med får, der er inden for indhegningen, ikke? Så Antarktika, det er indhegningen til, hvad skal man sige, den menneskelige forflok. Og så bliver vi styret af extraterrestrials, som er på ydersiden. Og de leverer til, altså, så de følger meget nøje med på, hvad skal man sige, udviklingen på jorden, og de kommer fra tid til anden, så giver de os opfindelser, ikke? For de kommer og siger, ved du hvad, I har lidt dårlig nedlastning på de der åndssvage computere, så nu får I fiberoptik, ikke? Der er ikke nogen, der opfandt, altså hvem opfandt fiberoptik, ikke? Det kom lige pludselig, ikke? Altså mange sådan nogle, hvad skal man sige, mobiltelefoner og så videre, det er teknologi, der allerede eksisterer på ydersiden, men som bliver puttet ind i vores verden, sådan når de skal ligesom både og hvad skal man sige, opjustere teknologien en lille smule. Så du kan sige, at det er, hvad skal man sige, en af grundene til den heliocentriske model. Det er fordi, at det, der skete på 1300-1400-tallet, det var, at de store opdagelsesrejser begyndte. Altså man begyndte at udforske, hvad skal man sige, landområderne uden, altså til Antarktis og så videre, ikke? Og for at kunne netop stoppe det, så måtte man lave et nyt verdenskort, hvor man siger, nej, der er ikke noget uden for Antarktika, fordi det er jo bare, vi er på en kugle, og det her, det er et lukket landområde. Så det er den dybere liggende hemmelighed til, hvorfor den heliocentriske model er blevet indført. Ikke? Og så netop for at svare på de spørgsmål, så er, hvad skal man sige, altså extraterrestrials, det er en udenomjordisk race, som lever uden for Antarktika, og som er på en måde på samme vores eksistensplan. Og de har så højere stående teknologi, der gør, at de kan bryde igennem med rumskib, og de adopterer folk osv. Så det er fuldstændig reelt. Altså der er jo utallige UFO-observationer osv. Men det er åbenbart, hvad skal man sige, en civilisation, der har en helt anden teknologi, end hvad vi overhovedet er i nærheden af, simpelthen, ikke? Men altså det her, selvfølgelig er det her også spekulationer fra min side, ikke? Så det skal ikke tages for, at jeg siger, at jeg ved, hvad der foregår, men altså, hvad kan man sige, ud fra de ting, som jeg på en måde har samlet op, og de tanker, jeg selv gør mig, ikke? Så er det mit svar på det du spørger om, ikke? Jeg synes, det er meget interessant. Jeg synes, at det er interessant, det der med, at som du også selv så fint udtrykker, at der iboende i de fleste astrologer, altså i 99,9% af alle astrologer, er et paradoks, eller en ambivalens, eller en skizofrenhed. Altså det der med, at hvis man på en eller anden måde accepterer, at astrologien passer, så bliver man næsten også nødt til, eller så bliver man, i hvert fald fra et kausalt perspektiv, hvis astrologien skal passe,
så bliver på sin egen præmisser, så bliver jorden nødt til at være flad. Ja, absolut. Absolut. Det er jo vildt interessant. Og hvad sker der, når du så snakker med andre astrologer omkring det her? Nej, altså det sker det samme, som man gjorde i middelalderen, hvis man begyndte at brokke sig over for kirken, ikke? Ja. Altså jeg bliver jo mødt med altså jeg er næsten bandlyst, ikke, fra astrologiske kredse, ikke? Og altså jeg betaler en vis omkostning for at profilere flad jord, ikke? Altså, så jeg kender næsten ingen astrologer, der er på en måde enige med mig, ikke? Altså, selvom det rigtig nok var en astrolog, der gjorde mig opmærksom på, at jorden er flad, ikke? Men altså, altså, de vil slet ikke køre med på den diskussion. De kan slet ikke, altså, astrologer flest kan slet ikke forholde sig til. De har så en indgroet forestilling om, at de ved, hvordan solsystemet ser ud, ikke? Og når man så kommer og siger, at det er fuldstændig rundt på gulvet, ikke? Så de kan slet ikke forholde sig til det. Klart. Og altså, de gør ikke det, som jeg gjorde, ikke? Fordi altså, det, som jeg oplevede var første gang, det var det, at netop en astrolog, som jeg har meget stor respekt for, ham hedder Santos Bonacci, og han er sgu meget smart, ikke? Og han har sagt nogle glimrende foredrag om astrologi, ikke? Han er jo selvfølgelig også en meget lidt sådan kontroversiel fyr, ikke? Han er vædder, som fyrer af med alt, hvad vædder kan, ikke? Men altså det var ham, der gjorde mig opmærksom, for han siger pludselig en bisætning, at jorden er flad, ikke? Og så siger jeg, hvad er verden er sket med ham? Nu må han være fuldstændig rundt på gulvet, ikke? Men altså, så siger jeg, hvis en så intelligent person kan mene, at jorden er flad, så bliver jeg nødt til at undersøge, hvilke argumenter er der, at nogen, der er opadgående intelligente, kan mene, og sådan, hvad er argumenterne, simpelthen, ikke? Og det er det, jeg mener, altså, man skal gøre, fordi altså, jeg er ikke kommet ind med firtoget, ikke? Jeg har ikke tabt bag en vogn, ikke? Og så bør folk sige, hvad er der sket med ham? Hvordan kan jeg sige så meget smart om så mange andre ting? Men altså lige når der kommer til jorden flad, så er jeg fuldstændig, så er det... Ja. Så det er jo det, der er meget få, der gør, der har den, hvad skal man sige, intellektuelle nysgerrighed, ikke? Altså, jeg synes jo, det er jo ultra komisk simpelthen, ikke? At her er vi blevet holdt for nar i 500 år, ikke? Altså, men den komik, den er der altså ikke så mange, der ser, ikke? Altså. Nej. Du taler om, at astrologien så i virkeligheden kan ses som et urværk eller et klokværk, den rene form for matematik. Jeg er selv astrolog, og jeg snakker også med mange astrologer, og jeg synes, at nogle gange virker astrologien rigtig godt, men jeg synes også, der er nogle gange, hvor at jeg ikke kan få astrologien til at virke. Og det kan selvfølgelig godt være, at det er bare mig, der er for dum, og ikke er en god nok astrolog. Men men det er det. Det er det. Nå, okay. Fint. Fordi jeg har det sådan, hvor det gør der en lille personlig myte. Jeg har det lidt ligesom Sisyfos i virkeligheden, at hver morgen, når jeg står op, så tror jeg ikke på astrologi. Men hver aften, når jeg går i seng, så tror jeg på astrologi, fordi så har jeg brugt hele dagen på at akkumulere empiri og få finjusteret mine forskellige paradigmer. Så det, jeg hører dig sige, det er, at astrologien virker altid. Og hvis man ikke kan få astrologien til at virke 100%, så er det simpelthen bare fordi, at man er en dårlig nok astrolog. Ja, altså jeg vil jo sige, at hvis man tager det udgangspunkt, at astrologien er computersproget i vores virtuelle virkelighed, ikke? Så har vi altså potentielt muligheden til at forstå alt. Ikke? Altså vi har potentielt muligheden til at forstå, hvad skal man sige, årsagen bag absolut alle fænomener, hvorfor ting sker, ikke? Så hvis man anlægger det perspektiv, så med astrologien, så skraber vi bare en overflade, simpelthen, ikke? Altså vi ved, vi har på en måde, vi har fat i den rigtige metode, men vi nærmer os noget, hvor vi bare ved en lille bitte smule, simpelthen, ikke? Så det vil sige, at fordi der er så mange andre faktorer, som vi ikke har oversigten over, ikke? Og som vi har ikke en dyb nok forståelse af denne her form for computer language, ikke? Altså du kan lige så godt sige, at hvis der sker noget forkert med computeren, ikke?
så må de her folk, der laver programmeringen og så videre, ikke? De må gå virkelig ind i detaljerne og sige, ja, der var lige en forkert kode og så videre, ikke? Og derfor så fik du lige pludselig der skete noget på computeren, der var forkert, ikke? Så hvis man har den tilnærming, så er jeg altså sådan set meget ydmyg over for astrologien, ved at sige, at jeg ved næsten ingenting i forhold til astrologien, i forhold til det potentiale, man skulle kunne vide, ikke? Så jeg tager sådan set til takke med de ting, som jeg kan sige noget om. Og jeg oplever lige præcis det samme, som du gør, ikke? At nogle gange, så får man, så tolker man et horoskop, man har en klient og så videre, og hvor alt bare virkelig, virkelig passer, ikke? Og altså, man siger, ja, jeg kan se, at din far var alkoholiker, for eksempel, ikke? Og så siger jeg, men det er jo, hvordan kunne du se det? Fordi der var et kvadratur mellem Neptun og solen, for eksempel, ikke? Og så får man en næste uge, ikke, hvor man siger, jeg kan se, at din far var alkoholiker, ikke? Og du har det samme aspekt, ikke? Og så siger vedkommende, at det passer overhovedet ikke. Min far var det bare, jeg nogensinde har haft, ikke? Ikke? Så det kan jeg sagtens genkende, ikke? Og det kan jeg virkelig genkende. Og det synes jeg bare handler om at erkende, hvor lidt vi ved, og hvor mange, hvad skal man sige, usikre faktorer, der er i astrologien, ikke? Så vi må sådan set arbejde videre med materien, ikke? Og altså en astrolog, som jeg lige har opdaget, som jeg er blevet meget inspireret af, og som har nogle fuldstændig fantastiske resultater, ikke? Han hedder Nikolas Stajnović. Jeg tror, det er sådan han kommer fra Serbien, ikke? Og han desværre så er han død, altså han døde under covid for 2 år siden, desværre. Men der ligger fortsat nogle forholdsvis grænsesprængende seminarer med ham, og han har også skrevet en bog, som hedder The Degree Theory. Og han gjorde netop det, at han læste alle astrologibøgerne med Liz Green og Robert Hand og alt det, der var. Og han kom også til den konklusion, han synes, det er for vagt. Det er ikke konkret nok. Du kan ikke sige specifikke ting, ikke? Det bliver hele tiden sådan nogle vage ting med, at men altså, jeg kan se, at du har store muligheder, dit og dat. Altså, så han udviklede en metode, som han kalder for The Degree Theory, og den går netop ud på, at astrologien er matematisk, og han tager så, hvad skal man sige, gradetallet meget ind i betragtning. Det vil sige, at hvis du har solen på 1 grad, så er der så en undertone af vædderen, og på 2 grader, så er der en undertone af tyren, på 3 grader undertone af tvillingen, 4 krebsen osv. Men når du så kommer til 12, så har du jo brugt op de der 12-tal, ikke? Så bliver nummer 13, det bliver vædderen, og 14 bliver nummer tyren, og 15 bliver tvillingen osv., ikke? Og så når du så kommer til 24, så bliver 25 vædderen, 26 tyren og så videre, ikke? Så han bruger det der med meget stor præcision, og så tager hensyn til, at jeg kan for eksempel nævne et eksempel, ikke? Og det er det, at jeg har vægtascendant, for eksempel, ikke? Og så er min ascendant, den er på 21 grader vægt, ikke? Og det vil sige, at der er en undertone af skytten, ikke? Og så kan man sige, at ascendanten, det styrer kroppen, ikke? Og det som jeg har haft artrose i mine begge hofter, så jeg har fået skiftet mine hofter ud. Så mine hofter har åbenbart været, hvad skal man sige, mit svage fysiske punkt. Og så siger jeg, hvordan kunne du se det ud fra, at jeg har vægtascendant, ikke? Men netop fordi, at vægtascendanten er på 21 grader, så kan man sige, at det giver en undertone af skytten, og skytten, den styrer hofter, ikke? Er du med på resonemanget? Jeg forstår. Ja, ikke? Så det er jo et eksempel på, at de fleste, de vil sådan set nøje sig med at sige, men du har vægtascendant, så du er sådan den her høflige, omsorgsfulde type, ikke? Men altså, men så opdager de lige pludselig, du har også noget i vædderen, så vi bliver nødt til at modificere det der en lille smule. Klart. Altså, men alligevel ikke, altså hans teori synes jeg er meget besnærende, og det, han nærmer sig netop min, hvad skal man sige, forståelse af, at astrologien er matematisk,
Og hvis man så kunne udvikle en metode, hvor man kan se på, man ser på gradetal, man ser på minuttal og sekundtal og så videre, så begynder man at nærme sig den her, hvad skal man sige, meget, meget finindstillede matematiske forståelse. Altså han får nogle fuldstændig imponerende resultater, og han var astrolog for statsledere og generaler og politikere og multimilliardærer og så videre, var han astrolog for, ikke? Så han leverede virkelig varerne, og havde, altså, han kunne virkelig give resultater. Altså, jeg har prøvet at anvende hans metode, men langt fra det samme, hvad skal man sige, dygtighed, som han lægger for dagen, ikke? Altså, han var også samtidig en lynende god skakspiller, for eksempel, ikke? Så han havde virkelig hvad skal man sige, han var fisk med jomfruascendant, så han havde en meget, meget begavet, hvad skal man sige, hjerne for at lave netop, se korrespondancer og ligesom se matematikken i det hele, ikke? Så han er på en måde værd at studere, altså Nicolas Stojanovic, tror jeg det sådan skal udtales. Han er en meget spændende fyr, og så siger jeg, okay, det er ligesom netop for det, som du siger i udgangspunktet, som jeg er fuldstændig enig i, at som astrolog, så er vi meget begrænset, fordi vores metoder er på en måde, de er, hvad skal man sige, de er ikke skarpe nok, simpelthen, ikke? Altså, og de virker den ene dag, og så den anden dag, så virker det ikke. Så man kan ikke trække sådan nogle absolute konklusioner, som at sige, at hvis man har Neptun i kvadratur til solen, ja, så er alle fædrene alkoholikere, ikke? Præcis, og man kan også sige, den traditionelle eller hellenistiske astrologi, den brugte for eksempel jo færre planeter, end den esoteriske, kontemporære esoteriske astrologi gør. Og på en eller anden måde, så er der nok sket det med, at verden fra et perspektiv er blevet mere kompleks i virkeligheden, og derfor er den blevet sværere at forklare, og derfor er astrologien også blevet nødt til på en måde at blive mere kompleks, fordi den gerne vil imødegå en eller anden form for forklaringsproblem. Så derfor så tænker jeg, at der ligesom er to måder at anskue det astrologiske på inden for det nuværende paradigme. Der er det matematiske, som du taler for, det der med for eksempel degrees theory, og være meget sådan en til en omkring det. Og så ser jeg også, når jeg snakker med andre astrologer, så ser jeg en bølge inden for astrologien, der handler om at gå meget mere ind i det intuitive. Altså nærmest at sige farvel til alle aspekter og alle huse, og i virkeligheden bare kigge på et chart 5 minutter, inden man har klienten, og så bare lave en intuitive reading. Ja, men det er ikke astrologi. Nej, okay, det er jo så det, der var mit spørgsmål til dig i virkeligheden. Det er så noget andet, går jeg ud fra. Eller sådan. Hvorfor? Ja, så det må man jo så kalde noget andet end astrologi. Jo, altså, astrologi er et håndværk, simpelthen, ikke? Det er jo derfor computere kan levere meget imponerende tolkninger, simpelthen, ikke? Så astrologien befinder sig i en akse mellem, hvad skal man sige, mellem fornuft og intuition. Altså for at kunne være en god astrolog, så må du være i stand til at kunne tænke analytisk og fornuftigt og rationelt. Men du må samtidig også have en vis grad af intuition for at kunne, fordi du kigger på et horoskop, og det handler jo om at tolke symboler i udgangspunktet, ikke? Og det kræver en vis intuitiv fingerfærdighed, simpelthen, ikke? Så man kan sige, at astrologen befinder sig et sted mellem de to yderpunkter, ikke? Og du kan sige, at computertolkningen, det er jo selvom der er nogle computertolkninger, der næsten er intuitive, ikke? Men altså, som er 100% rationelle, ikke? Og som er resultater af bare programmering af sådan et aspekt, der betyder det, der er der tegnet der, og så videre, ikke? Og så hvis man så er 100% intuitiv, altså jeg hører dig, altså jeg tror, at som jeg siger, at astrologen er nødt til at være et eller andet sted midt imellem, ikke? Altså hvis du er 100% intuitiv, så vil jeg sige, at det ikke er, så er man bare clairvoyant, simpelthen, ikke? Så behøver man egentlig ikke astrologien, ikke? Fordi så snakker man bare lige ud af en eller anden intuitiv kanal. Men jeg har oplevet, altså jeg har hørt, altså nogle venner af mig, de mødte en kvinde i USA, hvor hun, hun gjorde det, at når hun mødte en person, så kunne hun tegne op deres horoskop.
Ikke? Det vil sige, altså hun kunne fornemme, at okay, der har vi altså en tvilling med månen i løven og ascendanten i vandmanden, og altså hun kunne fornemme energierne til en person, og så tegne vedkommendes horoskop. Og samtidig hvis du siger, hvordan er planeterne i dag, så kunne hun fornemme solsystemet, ikke? Hun kunne fornemme, hvor planeterne simpelthen var altså til enhver tid. Ikke? Så det er jo så en, hvad skal man sige, meget, meget høj grad af intuition og clairvoyance, som så bliver brugt, hvor astrologien bliver brugt som, hvad skal man sige, bare et sprog og et redskab for at udtrykke, for at sætte ord på det, som man intuitivt fornemmer, ikke? Så det er klart, at astrologien befinder sig i det her grænseland, hvor en dygtig astrolog er nødt til også at have en vis intuitiv evne, ikke? Men altså, hvis man går for langt ud i det intuitive, så mener jeg, som siger, så er det ikke astrologi mere, og hvis man går for langt ud i det rationelle, så bliver det mekaniske, stift og dødt. Så astrologi er en kunst, simpelthen, ikke? Det er, og på samme måde som altså stor kunst kræver et håndværk. Altså hvis man skal være musiker, ikke, så bliver man nødt til at kunne spille et instrument. Og på samme måde med astrologien, hvis man skal være en astrolog, ja, så må man altså så må man kunne regne ud et horoskop, og man må kunne vide, det er et fag, som har et grundlag. Ikke? Hvad hedder det? Man er nødt til at have læst altså 10 bøger mindst, ikke? Klart. Og man kan sige, du siger før det der med, at der er ikke særlig meget positiv tilkendegivelse, eller særlig meget positiv reciprocitet i den astrologiske verden, men nogle af de fundamentale idéer, som du kommer med omkring, at jorden er et energifelt, der er fladt som udgangspunkt. Hvordan... Hvad er din livsstrategi nu, eller din astrologiske strategi, eller sådan? Det må være et enormt ensomt sted, og selvom du jo taler om det hjerteligt, og med stor iver, og tydeligvis er et modigt menneske, så tænker jeg også, det må være et svært sted nogle gange at stå. Men hvad er din strategi? Og sådan, jeg tænker, du må have lyst til, at det kommer bredere ud, og at der er flere astrologer, der ser verden, som du gør, eller sådan, hvad laver Christian Paaske nu, og hvad laver han om 5 år, eller sådan, hvad er setup'et, så at sige? Jo, men altså, jeg har en sol- og månekonjunktion i vædderen, okay, og så har jeg så i et kraftigt kvadratur til Uranus, ikke? Så jeg er jo ekscentrisk, ikke? Altså, jeg elsker jo at mene noget, det som alle de andre ikke mener, ikke? Altså, og så har jeg Jupiter, så har jeg Mars, Jupiter opposition, ikke? Så jeg elsker at skændes og diskutere, og altså, jeg forstår ting gennem, hvad skal man sige, meningsmodsætninger, ikke? Så jeg trives i denne her rolle af at være ekscentrisk, og det har jeg gjort hele livet, ikke? Altså, jeg har været yogalærer det meste af mit liv, ikke? Altså, jeg startede i den by i Norge, hvor jeg kommer fra, Stavangers første yogacenter, ikke? Så det første, altså fra 1985 til 2005, så var jeg yogalærer primært, ikke? Og så omkring år 2000, så fasede jeg det lidt over i astrologien, for eksempel, ikke? Og det, som er mit hvad skal man sige, min største interesse, det er det, der hedder Advaita Vedanta, altså Vedanta, som så handler om forståelsen af bevidsthed og forståelsen af, hvem vi er. Og det er sådan set det der er mit hovedanliggende, og det er sådan set det vigtigste, som netop handler om, hvad er frigøring, og altså, hvordan bliver man fri fra denne her verden, og det, du stillede det spørgsmål omkring det, og jeg svarede ikke rigtigt på det, så jeg kan svare på det nu, fordi det der er vores problem, det er, at okay, vi er inde i en computersimulation, altså verden er en drømmeverden, som den er ikke så fuldt så virkelig, som vi tror, ikke? Men altså ligesom hvis du går i biografen, og du tror, at det, der sker på filmen, er virkeligheden, ikke? Så vil den her film meget hurtigt blive et mareridt. Ikke? Altså når det begynder at skyde og så videre, så vil du blive bange for at blive skudt. Men altså fidusen er det, at hvis du forstår hvordan den her verden virker, hvis du kan se på den her verden som en film, så kan filmen ikke gøre dig noget, så er du fri fra den her verden. Ikke? Og det er frihed.
Så man behøver ikke forlade den her verden, altså for at blive oplyst, så skal man netop bare, man skal kunne leve i verden, fri fra frygt og fri fra begær. Så kan verden ikke gøre dig noget, når du ved, hvem du er. Det er frigøring. Og det er, hvad skal man sige, det er Vedanta handler om, og det er det, som er efter min mening essensen af de fleste åndelige, hvad skal man sige, udviklingsmetoder og så videre, ikke? Så jeg trives i rollen af at være ekscentrisk og en outsider og det ene med det andet, ikke? Så jeg er ikke sådan, jeg har også Jupiter i tvillingerne, ikke? Så det er klart, at jeg er en formidler, ikke? Jeg ønsker at dele mine kundskaber, ikke? Men altså, og det begrænsede mit, hvad skal man sige, missioneringsbehov er på en måde begrænset, ikke? Fordi jeg er ret ligeglad med, om folk bliver enige med mig eller ej, ikke? Altså, det betyder ikke så meget. Altså, fordi sandhed har sin egen frekvens, og sandhed giver en enormt stor tilfredshed. Så bare det at vide, at mit verdensbillede, du får, altså det man gør, når man tror på den heliocentriske model, så bliver man fundamentalt fremmedgjort fra naturen. Altså det at tro, at solen er 149 millioner kilometer væk ude i verdensrummet, det er en enorm fremmedgørelse. Ikke? Fordi solen den er lokal. Man kan mærke solens varme mod huden. Solen er vores vigtigste livskilde. Ikke? Og vi er grundlæggende fremmedgjort over for solen. Vi er også fremmedgjort over for månen. Fordi månen, den er ikke reflekteret sollys. Månen, den lyser af sig selv. Det er kvalitativt forskellige lys, der kommer fra månen, og det, der kommer fra solen. Altså månelys, det er koldere end skyggen, for eksempel 6 grader koldere end skyggen. Det er kvalitativt forskellige lys. Så det er også noget af grunden til den heliocentriske model, det er mind control, ved at fremmedgøre mennesket fra en naturlig kontakt med vores omgivelser og den verden, vi lever i. Så det giver en tilfredshed at vide, at solen den er tæt på, og at jo månen er tæt på, og så videre. Ikke? Altså, og at jeg på en måde føler en nære kontakt til naturen, plus at det, hvad skal man sige, det der videnskaben gør med den heliocentriske model, det fjerner Gud. Ikke? Det fjerner Gud på den måde, at sige, nej, altså mennesket, det er kun bare et lille støvkorn i universet, og det hele er opstået ved en tilfældighed, Big Bang og så videre. Der er ikke nogen mening i verden og så videre. Hvis du er klar over, at jorden er flad, og vi er inden for et lukket system, så er det åbenbart, at der er en intelligent skabelse. Det er åbenbart, at der er Gud. Gud har skabt den her verden i den form, man nu forestiller sig Gud. Ikke nødvendigvis som en stor person, ikke? Men altså som en intelligent skabelse, som bevidsthed, der projicerer den her verden med stor præcision til vores underholdning og til vores glæde, men samtidig så er det en gåde, vi skal prøve at frigøre os fra, hvad skal man sige, vores fangenskab ved at tro, at verden er virkelig. Så det er sådan set, altså der, hvor jeg er nu, du kan sige, at jeg har altså, som jeg ser en baggrund i yoga og meditation, og så har jeg altså astrologi, og så har jeg, men altså mit grundlæggende projekt er identitet i den forstand, at det vigtigste, det er, som der stod i Akademiet af Athen, det er at erkende dig selv, ikke? Vores erkendelse, og det at blive fri. Så det er sådan set mit vigtigste projekt, ikke? Så på den måde, så på mange måder, så er astrologi en hobby, og astrologi er forførende, og astrologi er på en måde forkert, fordi det forstærker problemet. Og problemet, det grundlæggende problem, det er, at du er identificeret med den person, du tror, du er. Og når du går til en astrolog, så bliver du fortalt, at du er jo endnu mere speciel, end du troede, du var i forvejen. Ikke? Altså, så på mange måder så er astrologi en egotrip. Det bare forstærker egoet. Og det er jo egoet, som man egentlig skal prøve at komme væk fra, fordi det er det, der på en måde binder os ind i illusionen. Jo mere... Ja. Det synes jeg jo mere højtideligt du tager dig selv, hvor mere du går op i dine personlige problemer og så videre, jo mere isoleret bliver du, jo mere selvoptaget bliver du, jo mere udholdeligt bliver du til at være sammen med og så videre, ikke? Så på den måde så forstærker astrologien denne her form for individualisme og selvoptaget og navlebeskuelse, ikke? Og derfor så har astrologien behov for et større perspektiv, som går ud over det personlige, og det med fordel kan integrere det åndelige perspektiv i astrologien, som oprindeligt var til stede, men som netop astrologien har degenereret til en form for personlig psykologi osv., og til en navlebeskuelse og en egotrip. Det går der selvfølgelig an at komme sig ud af og se på som en astrologisk børnesygdom, ikke? Men altså,
Altså det sagt, så vil jeg alligevel sige, at astrologien har et meget konstruktivt bidrag netop i psykologisk forståelse, og det er klart, at man skal forholde sig til sin personlighed, og man skal forholde sig til sine personlige problemer osv., men hvis man giver for stort fokus på egoet og på sin personlighed, så kan det altså blive lidt for selvoptaget. Klart. Og jeg synes, det er en stærk pointe, du har med, at hvis man ikke passer på, så trykker astrologien på de forkerte knapper, og måske nogle knapper, som i forvejen bliver trykket meget på i vores postmodernisme. Kan du komme med nogle eksempler på, hvordan man nogle uhensigtsmæssige, egodrevne tolkninger inden for astrologien, og hvordan man på en eller anden måde kan transformere eller forædle arketypisk, om man vil, sådan nogle tolkninger til faktisk at være mere åndelige, bevidste og mindre egocentriske. Altså kan du give os et indblik i, hvordan noget kan være lavfrekvent tolkning, og hvordan noget kan være mere højfrekvent tolkning? Ja, altså, det vil jo afhænge af den enkeltes astrologs egen, hvad skal man sige, virkelighedsopfatning og, hvad skal man sige, modenhed, ikke? Altså, fordi, altså hvis, det er jo vanskeligt, altså hvis man ikke har det perspektiv, altså de allerfleste vil sige, hvis man stiller det spørgsmål, hvem er jeg, ikke? Så vil jo de allerflestes identifikation være med kroppen. Ikke? Det vil sige, at jeg er denne her krop og denne her personlighed med et stjernetegn, med en adresse, et sted at bo, og så alder og det her køn, og jeg bor i Danmark og Norge, eller hvor jeg nu bor. Ikke? Altså det er den, hvad skal man sige, den generelle identitet, som de allerfleste har om sig selv. Ikke? Men så kan man sige, at det der så sker, hvis man går videre i selverkendelse, så finder man ud af, at der er rent faktisk et vidne, der er rent faktisk en bevidsthed, der ved om den her person. Ikke? Altså for eksempel, altså Eckhart Tolle for eksempel, han er spændende på den måde, at han havde en opvågning i den forstand, at han var meget deprimeret, og så stillede han sig det spørgsmål, at den, der oplever, at jeg er deprimeret, er han også deprimeret? Og så siger han, hey, jeg kan jo ikke være to personer, en der er deprimeret, en der oplever, at jeg er deprimeret. Ikke? Og så siger han, jamen, altså, så må jeg vælge, men jeg tror, jeg foretrækker at være ham, der ikke er deprimeret. Og så gik han ind, så skete der det, at han på en måde kontaktede sin sande identitet og gik ind i en lykketilstand, hvor han så blev siddende på en bænk i en park og fodrede duerne eller et eller andet et års tid. Ikke? Og så skrev han den her bog, der hedder The Power Now. Så han er på en måde et eksempel på, at han har introduceret et niveau ud over det psykologiske, ikke? Ved at så inkludere det, man kalder for det åndelige perspektiv, at der rent faktisk er en bevidsthed ud over det individuelle og det psykologiske. Ikke? Så altså det er jo potentielt til stede, men jeg synes, det kommer an på, hvad skal man sige, den enkelte astrologs egen perspektiv på åndelighed og sig selv og så videre. Ikke? Men for de fleste astrologer, så vil de også være på en måde bundet af denne her, eller fanget af den illusion af, at altså kroppen og personligheden, det er ligesom der, det er den vi er. Ikke? Men altså, altså det er jo ikke sådan, det er meget få konsultationer, som jeg på en måde formidler det der åndelige perspektiv. Jeg vil kun formidle det, hvis det er relevant. Men og det er, hvad skal man sige, astrologisk set, så er det jo relateret til solen. Ikke? Altså, altså solen er jo den hvad skal man sige, den planet i horoskopet, der laver mindst. Altså det er ligesom, hvad skal man sige, kongen i skak. Altså den laver mindst, og på samme måde er det, altså man kan ikke se ind i solen. På samme måde kan man heller ikke gøre, hvad skal man sige, bevidstheden til et objekt. Så man kan godt integrere den her forståelse også i astrologien, og så vil det handle om en dybere forståelse, specielt solens rolle i horoskopet. Ikke?
Så, men som svar på det spørgsmål, ikke, så vil jeg sige, at det kommer meget an på den enkelte astrolog, og jeg tror, man kan udmærket være en glimrende astrolog, selvom man ikke har det perspektiv, fordi altså, jeg synes, at astrologien absolut har sin relevans som, hvad skal man sige, en terapeutisk metode og en psykologisk selvforståelse, ikke? Og det der, hvad skal man sige, astrologien er i dag, og det er også der, min egen praksis er, hvad skal man sige, udpræget psykologisk, ved at jeg primært arbejder med fødselshoroskopet og altså prøver at lokalisere, hvad er de på en måde psykologiske forsvarsmønstre, hvor er det skoen trykker, og hvor er på en måde, hvad skal man sige, udviklingspotentialet og så videre, ikke? Så ja. Og hvad, hvis vi nu sænker barnet en lille smule, hvordan vil du have lyst til, bare kort i virkeligheden, og måske prøve at fortælle om, hvordan du vil gå til et fødselshoroskop, altså hvordan din typiske fremgangsmåde vil være? Ja. Altså en ting, som jeg kunne tænke mig at sige, at hvis for dem, der har hængt med så langt, fordi det kan godt være, at der er mange, der er slukket for det her interview allerede, når de hører, at denne her mand, han er nødt til at være stiktosset, fordi han tror, jorden er flad, ikke? Så, men altså, hvis de er kommet så langt, at de har hørt til nu, så vil jeg jo sige det, at det her perspektiv med, om jorden er flad, altså det har ingen relevans egentlig for den praktiske astrologi. Altså det er kun en, hvad skal man sige, metafysisk og en filosofisk diskussion om netop det grundlæggende spørgsmål, hvad er astrologi, og hvorfor virker astrologien, ikke? Så det er kun, hvad skal man sige, nogle spekulationer omkring det, og som i praksis ikke har, altså jeg tolker horoskoper på samme måde, selv om jeg har en anden, hvad skal man sige, kosmologisk virkelighedsopfatning. Så det er sådan set et vigtigt point, at folk må kunne forholde mig til mig som en, hvad skal man sige, helt almindelig astrolog, ikke? Men altså, der er nogle konsekvenser, fordi, og det kan vi komme tilbage til, fordi det er et spørgsmål, som jeg gerne vil, du skal stille, og som jeg snakker om, du skal stille, og det er nemlig, hvad er forskellen på den sideriske og den tropiske zodiak? Og det er meget relevant, og fordi, altså når du kigger på et horoskop, så er det spejlvendt. Det ved jeg ikke, om folk har reflekteret over. Altså zodiaken, vi læser zodiaken baglæns mod uret, ikke? Men solen går, altså vi læser zodiaken mod uret, og det er logisk, altså det er forkert. Det kan være rigtigt inden for den heliocentriske model, men lad os bare komme tilbage til det, når vi kommer til det spørgsmål om forskellen. Men ved du, så tænker jeg faktisk, at vi kører det spørgsmål af nu. Hvad er forskellen på det sideriske og det tropiske zodiak-perspektiv, og hvorfor har du den holdning, at det sideriske skulle skylles ud med toilettet? Ja, altså jeg mener, at det er den tropiske zodiak, der er den korrekte zodiak. Og grunden til det er den korrekte zodiak, det er fordi, at den forklaringen, som jeg giver på, hvad zodiaken er, det er, at det er ekliptikken. Det er solens bane. Solen laver en cirkel på 360 grader, og den bane bliver inddelt i hvert 30 grader, og det er zodiaken. Okay, og det som de så gjorde for 2000 år siden, det var det, at for at kunne følge med på zodiaken om natten, når solen var væk, så projicerede de zodiaken ud på stjernehimlen. Og så siger de, nå ja, de der stjerner der, de kan vi jo godt få til at ligne på vædderen, og de der stjerner der, de kan jo ligne på tyren, og de der kan ligne på tvillingerne. Og så lavede de der stjernebilleder. Og de blev lavet som en form for navigation, for at man kunne følge med på zodiaken om natten, og at måske også sejlbåde kunne navigere om natten i forhold til stjernerne. Fordi der er ingen måde, at du kan kigge på stjernehimlen, og så ser du, der er vædderen, og der er, altså, de der stjernebilleder, de er ikke umiddelbart indlysende, ikke? De er lavet som, hvad skal man sige, som en projektion af den oprindelige zodiak. Det er min, hvad skal man sige, det er min spekulation og min påstand simpelthen, ikke? Det er det, jeg tror er forholdet mellem den tropiske zodiak og den sideriske zodiak. Så det vil sige, at som jeg siger, det er den tropiske zodiak, det er den originale zodiak,
og så den sideriske, det er så en projektion ud på stjernehimlen. Og så er der altså sket det i de sidste 2000 år, at der sker en fordrejning af solsystemet. Solsystemet er i bevægelse i forhold til Polaris i Nordstjernen, og det det skaber en forskydning. Og den her forskydning, udgør 1 grad hvert 72 år. Ikke? Og når du så har fået 2140 år, så har du en forskydning på et helt stjernetegn. Ikke? Og det udgør så tidsalderne. Og det har ikke noget med den der præcisionsbevægelse, altså måden astronomerne forklarer det her, er fuldstændig rundt på gulvet. Det er det, der handler om, der er en større, altså vores solsystem bevæger sig i forhold til Polaris. Det er på en måde en anden snak om, hvad som er årsagen til tidsalderne. Og den er med tidsalderne, med fiskenes tidsalder, vandmandens tidsalder, det har de vidst om i tidligere civilisationer, længe før den heliocentriske model. Ikke? Så, men uanset, så fidusen er jo det, at for 2000 år siden, så sammenfaldt de her zodiaker, ikke? Så der var der ikke noget problem. Men det, der er så sket i mellemtiden, det der er opstået en forskydning, som i dag er på 3 eller 24 grader. Ikke? Og hvis man så skal bruge den sideriske zodiak, så er man nødt til at justere de der 23 grader. Og ellers så bliver det forkert. Men det gør det ikke i den sideriske zodiak. Og så er man af den opfatning, at siger, nej, det er den sideriske zodiak, der udgør stjernebillederne. Det er den reelle zodiak. Og det er den, vi forholder os til, for den er jo fysisk, den kan man se, og den mener astronomerne, at er den rigtige zodiak. Men det er efter min mening, der kommer man altså forkert i byen, hvis man bruger den sideriske zodiak, uden at justere de der 23 grader. Og det bliver aktuelt, for eksempel, når man bruger det, der hedder en såkalender. Altså hende, der hedder Maria Thun, hun har altså lavet en såkalender, som er blevet brugt i 50 år og så videre, ikke? Og hvor man planter i forhold til månen. Og der kommer man forkert i byen, fordi de bruger den sideriske zodiak. De siger, at ingressen for vædderen er 11. april, for eksempel. Ikke? Det passer jo ikke. Den er, ikke? Så det synes jeg, altså dem, der laver siderisk zodiak, de kan altså lægge sig det her på sinde, og så kan de hellere købe en rigtig månekalender, som jeg har lavet, hvor altså det er en almindelig kalender, ikke? Jeg gør lidt reklame for det nu, når jeg er på luften her, ikke? Så den almindelige kalender, hvor man kan se månefaserne, og man kan se, hvilke stjernetegn månen er i på daglig basis, ikke? Klart. Sådan som det her. Ja. Og videre så følger der med en lille månebog, sådan som det her, hvor jeg forklarer lidt mere i detaljer om, hvad månecyklusen er, og specielt, hvordan man kan bruge det i forhold til planter og så videre. Altså, der var en biolog, det er meget interessant, der var en engelsk biolog, amerikansk biolog, Clark Timmins. Han eksperimenterede med det her på 1930-tallet, og han fik 45% større vækst på tomaterne ved at være plantefrøene, når månen var i krebsen. Så fik han 45% større vækst på tomaterne, end at vente 3 dage til månen var i løven. Ikke? Så det her, det er vigtigt at følge med på, hvis man skal anvende det. Og alt det her, det står så i denne her bog, ikke, hvor der står, altså, her kan man se, altså, hvor man skal så de forskellige grøntsager og frugt og så videre. Ikke? Så det er altså, det er så godt, og jeg håber meget, at stjernerne kommer til at sælge den. Så det er for nice jo. Ja. Sejt, Christian. Hvad hedder det? Nu fortalte du det der med det sideriske og det tropiske, og det forstår jeg nogenlunde nu. Hvad hedder det? Vil du have tid og lyst til bare at fortælle en lille smule, hvordan du griber tolkningen af et horoskop an på? Jo, altså, ja, jeg startede med at kigge på det, ikke? Altså, altså, jeg vil sige, at den astrolog, som sådan set har påvirket mig mest, det er Adrian Duncan. Jeg synes, hans bog, der hedder Astrology, Transformation and Empowerment, den synes, der er enestående. Som jeg også har sagt til ham, så synes jeg på en måde, at han overdramatiserer en lille smule
så man skal passe lidt på med at tage hans tolkninger alt for bogstaveligt, kan man sige. Og jeg synes, der er for eksempel Sue Tompkins bog, som hedder Aspects in Astrology, den synes jeg er en meget god, balance til Adrians tolkninger. Så hvis man bruger de to bøger, så synes jeg, at man har et meget godt, grundlag, ikke? Og jeg synes, netop synes jeg, at aspekterne er noget af det, som jeg lægger størst vægt på. Også blandt andet, fordi dem kan man dem kan man stole på i ret stor grad, ikke? Sådan at du kan sige, okay, planeter i tegn kan man stole på, og så aspekterne kan man stole på, og så er husene, det er altså lidt mere usikkert omkring husene, selvom selvfølgelig husene også bliver meget vigtige, ikke? Så jeg går sådan set ret, traditionelt til værks. Jeg bruger traditionelle herskere i den forstand, at det er altså Mars, der hersker over Skorpionen, det er Saturn over Vandmanden, og det er Jupiter over fiskene. Det synes jeg er meget vigtigt at bruge de traditionelle herskere, fordi man kan ikke forstå, man går glip af at forstå Saturn, og man får glip af at forstå, de tre planeter ved at kun give dem herskerskab over et tegn. Altså for eksempel Saturn, den bliver meget dyster og tung og ligesom negativ, ikke? Men altså Saturn i et lufttegn, det er jo noget helt andet, ikke? Altså Saturn er eksalteret i vægten, sådan at Saturn viser jo meget mere lyse sider i form af intelligens, af retfærdighed, af humanisme, autoritet, integritet osv. kommer til syne med Saturn i Vandmanden, for eksempel, ikke? Og ligesådan med Jupiter, ikke? Altså Jupiter i et vandtegn, ikke? Det er jo Jupiter er eksalteret i Krebsen, ikke? Så den har en meget stor affinitet til vandtegn. Så Jupiter kommer meget mere, man får en dybere forståelse af Jupiter ved at se den som hersker over fiskene, i stedet for Neptun, ikke? Og videre, altså Mars, tilsvarende også Mars, ikke? Det vil sige, at altså Mars har også Mars skal være lige så slagkraftig som Pluto, ikke? Altså, sådan at det er den samme transformerende effekt. Men altså på den anden side set, så er jeg også meget, altså jeg lægger meget stor vægt på Uranus, Neptun og Pluto, og at men jeg betragter dem, som højere oktaver af henholdsvis, det bliver Uranus og en højere oktav af Merkur, og Neptun højere oktav af Venus, og Pluto en højere oktav af Mars, ikke? Men jeg kan ikke lide at give dem herskerskab over tegn, og jeg synes, det er en moderne idé, men jeg er åben for muligheden, ikke? Sådan at i nogle horoskoper, så vil jeg også kigge på hvis det handler om Skorpionen, ikke? Så vil jeg sige, okay, hvor er Pluto hen, ikke? Men sådan, i hovedsag, så er jeg ligesom en traditionel hersker, men ikke så fuldstændig, jeg er ikke så fuldt så fundamentalistisk, som jeg engang var omkring traditionelle herskere. Og hvad med det der med huse, som, altså, hvad for et hussystem bruger du, og har det der med din kosmologi, har det en konsekvens over for hussystemer? Ja, det har det. Det har det i den forstand, at der er bare et hussystem, der er det rigtige, og det er equal houses. Okay. Og det er fordi, at hvis jorden er flad, så er det meget nemt at lave hussystemer, fordi så starter man på Nordpolen, og så tænker man bare længdegraden, og så har man et færdigt hussystem, ikke? Men er det samme? Du sagde noget med, at det var spejlvendt. Altså, jeg ved godt, det er spejlvendt, men har det andre konsekvenser? Eller bruger du bare whole sign houses, eller er der andre? Nej, ikke whole sign house, men det hedder ligehus, ikke? Ligehus, sorry, yes. Equal house. Yes, ikke? Equal house. Men altså i praksis så bruger jeg Placidus. Og hvad vil det sige, når du så siger, i praksis bruger du Placidus? Nej, grunden til, at jeg bruger Placidus, det er fordi, at ham der Nikolas Stojanovic, som jeg er meget inspireret af, han bruger Placidus. Og han siger, at det er Placidus, han får resultater med, ikke? Så sådan set, så er, så er min, altså det er det, jeg bruger i praksis, men hvis du spørger mig teoretisk, så tror jeg, at ligehus er det korrekte hussystem. Og rent faktisk det eneste hussystem, ikke? Men jeg synes i det hele taget, hussystemerne, dem tager jeg med en klype, hvad siger man, en klype salt på dansk, det siger man vel? Et gran salt. Ja, tager det med et gran salt, ikke? Altså,
Ikke? Sådan altså der er mange gange, kan der være tvivl om, hvilket hus der er aktivt, ikke? Så jeg er ligesom lidt åben for det. Så jeg er ikke sådan helt fixeret på hussystemet, og specielt når planeter er på grænserne og så videre, ikke? Men altså den metode, jeg har, den er sådan set jævnt over sådan rimelig almindelig, har jeg indtryk af. Jeg starter jo sådan med at lokalisere planeterne i tegn, ikke? Og kigger på ascendant, altså de tre vigtigste ting, det bliver solen, det bliver ascendanten, det bliver månen, ikke? Så prøver jeg ligesom at forstå den der kombination af de tre ting, ikke? Og så handler det om at kigge på, hvor er Merkur, og hvad er Venus, og hvor er Mars, og hvad er energien hen her, ikke? Jeg kigger på noderne selvfølgelig, ikke? Altså hvor den sydlige node, det er hvad man har gjort i tidligere liv, og den nordlige node, det er nødvendigvis ikke, altså det er på en måde, det er ikke nødvendigt det, man skal gøre i det her liv, ikke? Altså det, man skal gøre i det her liv, det ligger i ascendanten. Men den nordlige node, det er måden, man skal realisere sin ascendant på. Altså det vil sige, altså jeg har for eksempel den nordlige node i stenbukken, ikke? Det vil sige, jeg skal blive voksen, ikke? Og jeg skal tage ansvar, og jeg skal ikke være sådan et flippehoved, ikke? Med sydlige node i krebsen, ikke? Så derfor, men potentielt så er det min vægtascendant, jeg skal realisere. Men måden, jeg skal gøre det på, det er at på en måde gøre stenbuk-ting, ved at være ansvarlig, ved at have integritet, ved at på en måde tage ansvar og så videre, ikke? Og på en måde være arbejdsom, ambitiøs, sætte mig mål og så videre. Så det er måden, jeg gør det på. Så det er ikke det, jeg skal blive på en måde stenbuk, men jeg skal udvikle vægten, potentiale i vægten, men på, hvad skal man sige, på en stenbuk måde. Det er sådan set min opfatning af, hvad skal man sige, altså nodeaksen, som jeg lægger meget stor vægt på i et horoskop, definitivt, ikke? Så kigger jeg på styrkerne til planeterne. Det er meget vigtigt, ikke? Altså planeternes, altså de er stærke i, det er det, der hedder dignities, ikke? Altså en planet er stærk i sit eget tegn, den er svækket i sit modsatte tegn, den er stærk, når den er eksalteret, og den er svækket, når den er i det modsatte tegn, hvor den er eksalteret. Så jeg kigger på sådan nogle ting, ikke? Altså herskerskab, ikke? Altså dispositionsrækken, ikke? Altså hvilke planeter de disponerer over planeterne og så videre, ikke? Så jeg prøver jo at se, hvad skal man sige, personen i horoskopet, og så er jeg ligesom, jeg har Saturn i Skorpionen, ikke? Så jeg er lidt sådan, altså jeg er jo selvfølgelig på jagt efter det, der hvor skoen presser, ikke? Og det er selvfølgelig vigtigt at på en måde pointere folks styrker, og der har Adrian Duncan har en meget god, hvad skal man sige, metode der, hvor han prøver at give klienten en boost, en følelsesmæssig boost ved at sige, men du har jo solen i trigon til Jupiter, så du har jo en grundlæggende optimisme, og ting går godt for dig, og du har et talent sådan og sådan. Og så efter han har sagt det og bragt den lidt op, så kommer den men altså din mor, jeg ser, du har ligesom et kvadratur til Pluto i forhold til månen, så jeg tror, at din mor var igennem en krise, når du blev født og så videre, ikke? Og så, altså før man drejer kniven rundt, ikke, så giver man den sådan en emotionel boost, ikke? Det kan jeg godt blive dygtigere til, ikke? Jeg kan absolut blive dygtigere til at på en måde fremhæve det positive, ikke? Så de fleste konsultationer, de handler også om at fortælle om altså relationen til forældre, altså forældredynamikken meget ofte, ikke? Og så bliver meget tit, altså det er oftest relateret til, altså netop solen bliver symboliserende faren, og så aspekterne til planeterne, der vil ofte indikere farens rolle og så videre, altså morens rolle og så videre. Så det er som regel et tema i de fleste tolkninger, ikke? Altså, og så mange gange kan være meget nyttigt, hvor man kan identificere psykologiske mønstre, som de på en måde ikke har været i stand til at sætte ord på selv, ikke? Og som kan så være et hjælpemiddel til en større bevidstgøring, og måske eventuelt videre terapeutisk arbejde. Så jeg prøver jo at ligesom, hvad skal man sige, så det er sådan set sådan i hovedsag, at jeg har en forholdsvis, hvad skal man sige, psykologisk tilnærming i min praksis, og prøver
så at hjælpe folk til en større selvforståelse og hvad skal man sige, finde frem styrker og svagheder, ikke? Og at på mange måder, så er jo sådan set svaghederne det, der er det mest interessante, fordi det er jo det, man på en måde skal arbejde med, og det er også det, der skaber problemerne, ikke? Det er jo grunden til, at de kommer til en astrolog i udgangspunktet, ikke? Fordi altså folk, de har bare et problem her i verden, og det problem, det er, at vi kan ikke altid få det, vi vil have. Og så har vi et problem til, det er at få det, men det er en anden snak. Men altså, så det handler jo om at hjælpe klienten til en større selvforståelse, og i mange tilfælde, så lykkes det, og det er, som vi har været inde på, så er det en kunst, ikke? Altså, nogle gange, så rammer vi plet, andre gange, så rammer vi ved siden af, ikke? Altså, jeg kom i skade til at sige, ved du, i min sidste konsultation, så havde jeg en meget, hvad skal man sige, selvbevidst, stærk kvinde, ikke? Som så var løve, ikke? Og så siger jeg til hende, ja, men du er løve, det er så det, så siger jeg til hende, det er så det bedste stjernetegn, siger jeg til hende. Det kunne hun godt lide, eller hvad? Nej, men altså, det var jo sagt som, altså det var jo sagt som vittighed, ikke? Selvfølgelig. Men hun tog ikke vittigheden, og så var der det, jeg kunne se kørt ind i hovedet på ham, og sagde, hvad fanden er det her for en åndssvær astrolog, ikke? Tror det virkelig, at han kan komme, tror det virkelig, at han kan smire med sådan et billigt point, og sådan sige, at det er det bedste stjernetegn. Så jeg tror, altså, så jeg prøvede ligesom at fange det i land med altså, men det var i udgangspunktet en vittighed, men jeg mistede respekt, altså lige der og da, så mistede jeg temmelig meget respekt, som sådan en indledende, og jeg så siger jeg, ja, det er selvfølgelig et meget billigt point, siger jeg, men altså, løven, de er meget svage for smiger, siger jeg så. Du blev ved simpelthen, genialt. Jo, men okay, så okay, vi kom på en god fod, og det gik godt, ikke? Men der er noget, altså, der er jo noget her, fordi altså, jeg var gift med en krebs i sin tid, og hun blev så forarvet over, at vandtegnene blev så negativt omtalt, og ligesom, og jeg tror, altså i astrologien, så er der på en måde der er en holdning af, at lufttegnene og ildtegnene, de er ligesom de positive, og vandtegnene og jordtegnene, det er de mere tunge, de de vanskelige, de mere deprimerede og så videre, ikke? Det er nok bare et udtryk for patriarkatet, tænker jeg. Altså, eller sådan. Jeg tror, det er et udtryk for, at de fleste astrologer er lufttegn og ildtegn. Det kan godt være, ja. Fordi det er, altså, det er de mere mentale og hvad skal man sige, intuitive og rationelle, der bliver astrologer, ikke? Og derfor så kommer det sådan, mellem sidebenene, så kommer den der holdning af, at vandtegnene og jordtegnene, de er lidt sådan på den heavy side, ikke? Altså, jeg mener, altså, ildtegnene, de er jo bare så begejstrede for sig selv, ikke? Altså, vædderen og skytten og løvene, ikke? De synes, de er verdensmester, ikke? Og lufttegnene, de har det også enormt godt med sig selv, ikke? Altså, jo. Men det vil så sige, at du bruger faktisk, altså for eksempel læser man en som Mark Jones, eller som har lavet The Pluto School, eller Stephen Forrest, så vil deres endepunkt jo være den nordlige måneknude. Men det jeg hører dig sige, det er, at du faktisk du taler for, at man bruger den nordlige måneknude som middel til at integrere en højfrekvent arketype af ens ascendant. Ja. Ja, klart. Ja. Okay. Helt sikkert. Jo, men altså, ja. Ja, men det er jo sjovt nok. Eller sådan, ja, det kan man jo sagtens gøre. Eller sådan, det er jo, jeg tror ikke, du sagde Mark Edmund Jones. Nej, jeg sagde Mark Jones. Det er to forskellige. Det er to forskellige. Ja, okay. Nej, okay. Mark Jones, han er brite, og har lavet den her The Pluto School. Ham der, Mark Edmund Jones, han er vel nærmest død, er han ikke det? Ja, ikke bare nærmest. Han er død. Ja, præcis. Han er rigtig død. Han er rigtig død, ja. Jo, altså han har to ting på samvittigheden. Det ene, det er Sapien Symbols, som jeg ikke bruger, som jeg synes, der er alt for flippet.
og det andet er, altså det er jo sådan en slags astrologiens I Ching, det der Ja, sapiens, ikke? det er sagtens se. Men det, som er hans vigtige bidrag, det er horoskopmønstrene. Klart, jeg er med dig. Altså det her med altså et splash-mønster Yes. og et bucket-mønster, og det er meget, altså det er meget type, det er spot on, og det bruger jeg definitivt, ikke? Altså hvis nogen har planeterne spredt ud over det hele, så er der også på mange måder sådan en tvillingindflydelse, ikke? Og hvis de Ja. har alt koncentreret et sted, så er de mere fokuseret og så videre, ikke? Ja. Og hvad med, jeg snakkede med, Calvin Dossmann her i sidste uge, og han var sådan, han brugte faktisk også den nordlige måneknude som sekundær, forstået på den måde, at han var meget fokuseret på lykkepunktet. Er det noget, du bruger, lykkepunktet? Nej, det gør jeg ikke. Nej. Nej. Helt sikkert. Så der er en god regel, der siger, at altså det, som jeg synes, man ser i horoskopet, det er, at et tema, det kan gentage sig i horoskopet. Præcis. Og at sådan nogle ting som lykkepunkter, det kan blive fanget op andre steder, simpelthen, ikke? Men jeg synes... Min altså, mentor, Derek Seagrave... Sorry, okay, hvad siger du? Ja, okay. Altså, jeg synes, der er en tendens i astrologien til, at man føler hele tiden, at man ikke ved nok. Og derfor så ligesom, altså man leder efter the magic bullet, ikke? Altså man leder efter de vise sten, at der er ligesom endelig, vi mangler ligesom en teknik, som ligesom kan gøre det helt store, ikke? Så, og jeg tror, det tror jeg er en forkert tilnærmelse. Jeg tror, man skal gå i dybden med det, man allerede ved. Altså det er mere nok. Altså det hvad skal man sige, det er ligesom altså hvis man er pianist, ikke? Altså man behøver ikke flere tangenter på klaveret for at kunne spille. Altså man skal spille med det, man har, ikke? Og det er altså, det man har, det er altså 10 planeter og 12 stjernetegn og aspekter og husene og the four basic building blocks. Det er det, man skal arbejde med. Man skal gå dybere ind i at forstå symbolikken. Man skal gå dybere ind i at forstå aspekterne, ikke? Altså, og altså, man skal gå dybere ind i kunsten simpelthen. Det er ikke snak om at bare finde på flere tangenter på klaveret. Altså, det er det ikke. Og det er derfor mange, der kommer op med at skal have alle mulige slags teknikker. Og det for eksempel også det der med de der nye planeter, der er kommet, ikke, med Eris og dit og dat, ikke? Altså, det er fuldstændig irrelevant, ikke? Altså, selvom jeg har en vis tro på fiksstjerner for al del, ikke? Men så det handler om, jeg synes set, så er jeg altså lidt konservativ, ikke? Altså, jeg mener, at astrologien, den er altså god nok, som den er, og at vi må hellere bare gå i dybden frem for at prøve at finde på nye ting. Jeg er meget enig, og min mentor, Derek Seagrave, han plejer altid at sige, at hvis man ikke kan se noget 3 gange i et chart, så bare smid det væk. Altså, noget bliver nødt til at være tydeligt, for at du skal fokusere på det. Det er den første ting, han siger. Og den anden ting, han siger, det er, lad være med at være overambitiøs. Altså, det er så svært for mennesker grundlæggende at udvikle sig fundamentalt. Så i stedet for at kaste 9.000 farver efter folk, så bare fokusere på 1 eller 2 ting, og så være lykkelig, hvis de forstår den 1 eller 2 ting ud fra en konsultation, altså. Ja, absolut. Jo, jeg er fuldstændig enig med Derek, han er jo løve, og jeg ved, så vi har det altid meget sjovt sammen. Vi virkelig, altså der kommer meget hurtigt, hvad skal man sige, tryk på kedlerne. Så, men det er fantastisk. Det, han siger, selvom jeg synes, det er lidt optimistisk at sige det 3 gange, men altså, det er netop det der, men altså vigtige temaer, det bliver gentaget i horoskopet, ikke? Og det virker så bliver man mere forstærkende, altså, men altså, jeg vil ikke være så kategorisk at sige, hvis jeg ikke kan se det 3 gange, så smider jeg det ud, ikke? Så hård er jeg altså ikke ved mig selv, det er jeg altså ikke. Det virker ikke. Og videre, så også det der med, at man skal være, altså et godt råd er, altså sig noget om det, som du kan sige noget om, og de ting, som du ikke kan sige noget om, det kan du bare, altså smide det væk, ikke? Og ikke hænge dig op i de ting, som du ikke kan sige noget om, ikke? Så sådan at, og det er også tilbage til det, som vi har snakket om, ikke? Altså den form for, hvad skal man sige, ydmyghed, som det gælder om at have i forhold til horoskopet, ikke? At vi som astrologer egentlig bare, vi skraber en overflade simpelthen over en meget dyb kundskab, som potentielt set er ligesom, hvordan hele verden er skruet sammen, ikke? Men altså, vi kan sige måske
nogle ting, og vi må glæde os over de ting, hvor vi kan på en måde ramme plet, simpelthen, ikke? Klart. Så det fede er jo netop, altså, hvad skal man sige, altså, det fede er jo netop at kunne gøre forudsigelser, ikke? Altså, hvis du kan, jeg sagde for eksempel, at i marts 2020, så vil der ske dramatiske ændringer i verden, ikke? Så jeg forudså, altså corona-nedstængningen, den forudså jeg et halvt år i forvejen, ikke? Selvom jeg vil påstå, at det var ikke særlig svært at forudsige, ikke? Fordi det, der skete, var, at du havde Jupiter, Saturn og Pluto i en konjunktion i stenbukken. Og så i marts, så kom Mars kørende forbi ind i den konjunktion, ikke? Så det behøver man ikke være særlig god astrolog til at sige, at så er der altså nødt til at ske noget. Klart. Men det er jo selvfølgelig det helt store, hvis man kan gøre, altså komme med forudsigelser, ikke? Altså det er jo det, men okay, så vi er jo, altså jeg betragter mig som en fuldstændig amatør, når det kommer til astrologien simpelthen, ikke? Fordi der er så du kan sige, at det er på en måde et fremskridt, når man bliver klar over, hvor lidt man egentlig ved, ikke? Klart, jeg er med dig. Christian, det har været en absolut fornøjelse at tale med dig. Er der noget, du har lyst til at sige her til sidst omkring de ting, vi har talt om? Ja, altså jeg synes, sådan set, vi har været igennem det meste, det synes jeg faktisk. Vi har dækket, ja, altså det er vigtigt at pointere det der med, at man kan godt være en god astrolog, selvom man ikke tror, at jorden er flad, ikke? Men det er et spændende perspektiv, der åbner op for en dybere forståelse, at man ikke skal være alt for hængt op i den der virkelighedsopfatning, som man bliver serveret, ikke? Altså, så jeg ved ikke rigtigt, om der er noget med. Jo, et tema, som jeg synes, det er meget vigtigt at adressere, det er jo, at astrologien på mange måder er i en krise, og det er i en krise omkring rekruttering, ikke? Det vil sige, at der kommer meget få, nye astrologer, der vil lære faget så grundigt, som det er nødvendigt at lære det, ikke? At du kan sige, at der opstod de fleste, der er astrologer i dag, de lærte måske astrologien i 1970-1980, ikke? Og dengang så var der en bølge af, hvor aftenskolerne kørte astrologikurser, og astrologiforeningerne havde hundredvis af medlemmer, og Stjernerne var et blad, der blev solgt i butikkerne, i købmandsbutikken og så videre, blev det solgt Stjernerne, ikke? Altså, så der er jo definitivt en kundskabskrise i astrologien, både ved at netop Stjernerne ikke bliver produceret som et blad mere, for eksempel, ikke? Og det er jo selvfølgelig ikke alene, ikke? Altså, så det spejler jo noget af vores tid, ikke? At vi er blevet meget mere overfladiske i vores tid, ikke? Sådan at måske unge i dag, de siger, hvis jeg ikke kan lære astrologi på et weekendkursus, så kan det være lige meget, ikke? Altså, sådan at der slider astrologien med netop rekruttering, fordi altså de gamle astrologer, de begynder at blive gamle nu, ikke? Altså vi trænger, det er vigtigt, at der kommer på måde nye unge kræfter. Så hvad man kan gøre ved det er jo svært at sige, ikke? Og det handler noget om at bare se, samfundet og kulturens udvikling, ikke? Og at der sker på en måde en kundskabsmæssig degenerering, ikke bare inden for astrologien, men i samfundet generelt, ikke? Altså en større og større overfladiskhed, en større og større fordummelse, ikke? Så altså, der er jo ikke noget andet, vi kan gøre med det, end sådan set at bare prøve at være så gode astrologer, vi nu kan, ikke? Og prøve at leve op til den kvaliteten i faget, ikke? Og det er selvfølgelig også fantastisk, at der bliver fortsat produceret astrologibøger, og at det på en måde kan leve videre, ikke? Men altså, så gennem historien, så har på en måde astrologien været i, forskellige kriser, ikke? Hvor på en måde kundskaben har gået under jorden og så videre, ikke? Men altså, så det er klart, at den her kundskab vil altid leve videre, men alligevel i dag, så vil det være ønskeligt, hvis der kommer mere, unge kræfter til, som kan tage, den holde flammen brændende levende, ikke? Altså, så det trænger vi, ikke? Så det er en ting, der ligger mig lidt på hjertet med astrologien, ikke?
at det er beklageligt, at fagastrologien på en måde ikke har det bedre. At du kan sige, at der er vældig mange, der er interesseret i astrologi, ikke? Altså sådan og astrologi er blevet tydelig i samfundet, men der er få, der på en måde gider at gøre sig anstrengelsen og lave det ordentligt, ikke? Ja, det er jeg enig med dig, men jeg vil også skyde skylden på det, du kalder den traditionelle skole. Altså, jeg kalder mig integral astrolog, og det gør jeg, fordi jeg forsøger at integrere 3 former for approaches til astrologi. Jeg forsøger at integrere den traditionelle astrologi, som du og mange, eller Adrian Duncan, Derek Seagrave, den gamle garde er en del af. Og fordelen ved det paradigme, det er, at de er meget adherent til teori. Altså de er godt skolet, simpelthen. Så ser jeg et andet paradigme, som jeg måske kalder det modernistiske astrologiske paradigme. Og fordelen ved det paradigme, det er, at det ikke er bange for at være kommerciel, og det ikke er bange for at være smukt og æstetisk. Og så ser jeg et tredje paradigme, som jeg måske kalder det performative, eller det postmoderne paradigme, som er kontemporær og meget sensitiv omkring, hvad astrologien bør og må og kan tale om. Og jeg tror, at fremtiden for astrologi er at kombinere de her 3 ting, altså en tro og en forståelse på den teoretiske dybde, med en ikke-skygge på det kommercielle og det æstetiske, med en sensitivitet og en kontemporær approach til mennesket og universet omkring os. Det tror jeg sgu er ved at komme, og det er i hvert fald det, jeg prøver at gøre med stjernerne, kan man sige. Det er at kombinere de 3 paradigmer. Fordi mange af de gamle stjernelæsere, de kommer fra en tradition, som hader det kommercielle, og hader altså det smarte og det lækre, og sådan noget der. Og der må man bare sige, der løber toget simpelthen for hurtigt. Ting bliver nødt til at være lækre og smukke, for at de skal kunne følge med og være relevante for folk. Ja, det var lige min tanke. Jo, altså, jeg er enig med dig, ikke? Ja. Okay, ja, altså, jeg håber, at jeg har ingen ambitioner om at være postmoderne, altså, det kan jeg godt sige. Helt sikkert, og det er jo helt fair. Men altså, jeg synes på en måde, det er sjovt, at du omtaler, hvad skal man sige, den generation, som jeg tilhører, som Derek og Adrian tilhører, som traditionelle, fordi det som vi tilhører, er jo det, som man kan kalde for humanistisk astrologi, ikke? Og som opstod på 1970-tallet med Stephen Arroyo, Liz Green, Robert Sosportas og Robert Hand, altså hvor man fik en vitalisering af astrologien, men hvor man primært fik en psykologisering af astrologi, ikke? Hvor der kom, altså jungiansk psykologi kom ind i billedet og så videre, ikke? Sådan at Så jeg synes, at man altså når man snakker om traditionel astrologi, så synes jeg, altså jeg vil gerne gå tilbage til Alan Leo og Charles Carter, altså som var glimrende astrologer, som på en måde, altså Alan Leo var omtales tit som, hvad skal man sige, ham der indførte den moderne astrologi, ikke? Og det var omkring, så taler vi her om 1900-tallet, ikke? Og 1920-tallet med Charles Carter og det der foregik så i England, ikke? Sådan at jeg synes da, at hvis vi snakker om traditionel astrologi, at vi skal trække rødderne endnu længere tilbage, ikke? Og der er også mange, der går endnu længere tilbage til John Lilly og hvad skal man sige, hvad der skete i middelalderen og så videre, ikke? Og jeg tror, altså netop Tycho Brahe, tror jeg, er meget, altså netop som danskere burde undersøge Tycho Brahe og prøve at læse hans skrifter, fordi han var Europas største, hvad skal man sige, astrolog og astronom, og han blev jo dræbt af Kepler, altså han blev myrdet, og grunden til, at han blev myrdet, efter min mening, var fordi han var ikke enig i den heliocentriske model. Wow. Og det, altså det, der er skrevet bøger om nu, det ved jeg ikke, om du kender til, men også, altså senest for et par år siden, så er Tycho Brahes grav, den er blevet 2 gange, så er den blevet gravet op, for at se, om man kunne finde giftrester i liget, ikke?
Og sidste gang det blev gravet op for, jeg tror 10 år siden, så konkluderede de med, at de fandt kviksølvrester i skægget, men det var ikke nok til at kunne slå ham ihjel. Ikke? Wow. Så det er sådan en spekulation, der har været, at Tycho Brahe døde under mystiske omstændigheder, og Kepler blev mistænkt, fordi Kepler var Tycho Brahes assistent. Og så den officielle historien er det, at Tycho Brahe var holdt alle sine observationer og resultater i hemmelighed, og for at få tilgang på hans forskningsmateriale, så slog Kepler ham ihjel. Ikke? Det er den officielle historie, ikke? Eller som der blev spekuleret i. Men altså, jeg tror, at det var det der var problemet, det var det, at Kepler kom med sin teori om den heliocentriske model sammen med Galilei og Copernicus, men Tycho Brahe var uenig. Han sagde, at det passer ikke med de observationer, jeg gør. Den der heliocentriske model er forkert. Så det var vigtigt at få ham ryddet af vejen, fordi han var Europas største astronom og astrolog og største autoritet simpelthen, ikke? Så det vil være, netop hvis man nu snakker om traditionel astrologi, så vil det være meget, hvad skal man sige, interessant, og specielt også fordi Tycho Brahe var dansker, ikke? Altså, og alene hvorfor det der hans observatorium på Hven, hvorfor det er ødelagt og brudt sammen, altså det er også, han lavede noget, der hedder Uranienborg, ikke? Som var inspireret af Uranus, ikke? Og som var et fantastisk bygværk, som det er et meget stort, hvad skal man sige, hvorfor jævne det med jorden, det virker meget, hvad skal man sige, i min konspiratoriske verden, mistænksomt. Så Tycho Brahe er interessant, og at det kunne være meget interessant at studere hans originale skrifter, for eksempel, og sætte sig ind i hans astrologi, fordi han gjorde altså predictions, altså forudsigelser, og han var videnskabsmand, og havde en meget, meget dyb forståelse af astrologi. Utvivlsomt. Wow. Så jeg tror, der er virkelig meget at hente altså hvis man har hovedet til det og interesse for det, ikke? Og hellere gå tilbage i astrologien, fordi altså, jeg ser på den psykologiske astrologi som en degenerering af astrologien egentlig i forhold til den virkelig traditionelle astrologi, fordi som er meget mere, hvad skal man sige, kosmologisk, ikke? Og vi har gjort det til hvad skal man sige, til en psykologi og til meget mere individualistisk, ikke? Så på den måde så vil jeg sige, at den virkelige traditionelle astrologien er sandsynligvis den langt mere interessante, og hvor de havde en meget, meget dybere forståelse. Altså for eksempel, altså i middelalderen og denne her tid, ikke, så var det jo, altså de her hofastrologer, de lavede jo ikke andet, ikke? Altså de var ansat af en konge, og af en konge, og de studerede astrologi hele dagen, ikke? Og så kunne de komme op med at sige, der skal være bryllup, sådan og sådan, og så kan du gå i krig, sådan og sådan. Altså, der var ikke alle, altså det siges, at Napoleon tabte Napoleonskrigen, fordi hans astrolog kom for sent til Waterloo for at fortælle, at han taber, ikke? Altså, så det er en meget, meget rig kundskabstradition, og jeg synes, det bliver meget forkert ved at omtale, hvad skal man sige, den her moderne generation som traditionelle astrologer. Fordi jeg tror, du misforstår mig, Christian, fordi det er ikke fordi, jeg taler om, at den astrologi, at I udøver, er traditionel. Altså, I kunne være esoteriske, eller psykologiske, eller hellenistiske. Det er i virkeligheden blot en observation om, at den mere sådan, at det er en mere traditionel energi, altså, som ofte har en skygge på det kommercielle og på det postmoderne. I stedet for at tænke, at man kan integrere tingene, så vil man ofte altså for eksempel er det helt overbevist om, at den form for astrologi, der er på TikTok og Instagram, at den har ingen gang på jorden. Altså den gør mere skade end gavn. Og det vil jeg også mene er en form for skygge på noget meget kontemporært. Det er ikke fordi, at jeg nødvendigvis siger, at Instagram eller TikTok astrologi er det bedste i hele verden, men jeg siger, at vi bliver nødt til at integrere de her forskellige modus operandi, og de kan noget hver især. Det er det, jeg mener med... Altså problemet, altså enhver astrolog, der på en måde har ambitioner om at kunne leve af astrologi i dag, ikke? De er nødt til at være pissedygtige simpelthen, ikke? Og de må... Også pissedygtige, det er det, der er min pointe. Også pissedygtige. Men altså, de må være så dygtige. Det er ikke nok at være pissedygtige. Altså, de må være så dygtige, at for det første, så har de 3 måneders ventetid for at få konsultation,
Og for det andet, så er det sådan, at dem, der har været hos den her astrolog, de går ud med så meget lys i øjnene, at de sender 10 nye klienter, ikke? Altså, Klart. så jeg kan ikke leve af astrologi overhovedet, og det jeg konkluderer med, det er fordi, jeg ikke er dygtig nok simpelthen, ikke? Jeg kan ikke levere en konsultation, der har så meget impact på folks liv, at de sender 10 nye klienter, ikke? Altså, så jeg tror, det er meget mere det, ikke? Altså, for jeg tror, at alle astrologer, de vil gerne blive fri for økonomiske bekymringer, ikke? Men det at kunne leve af astrologien, det er meget, meget svært. Og specielt fordi, at astrologerne har sat sig på det, der hedder single session therapy, ikke? Altså, jeg mener, det har jo psykologerne har jo været meget geniale ved at sige, at vi skal nok kunne fikse dig, ikke? Men altså, du bliver nødt til at gå i psykoanalyse en gang om ugen i de næste 2 år, ikke? Og efter de 2 år, så kan vi heller ikke garantere, at det hjælper, ikke? Men så der har man en kunde i de næste 2 år, ikke? Jo. Men astrologer giver, altså det der hedder single session therapy, det vil sige, vi skal gøre, vi har et skud, ikke? Altså vi har en time eller 2, hvor vi skal gøre det, som psykologerne kan tillade sig at bruge 2 år på, ikke? Jo, enig. Meget enig. Ikke? Så astrologerne må blive dygtigere til at netop finde ud af det her med penge, men jeg tror, at essensen er, at hvis du er en virkelig dygtig astrolog, som ham der, Nikola Stoyanovich der, som giver råd til statsledere, til generaler, altså han havde ingen problemer med penge, ikke? Altså, og jeg hører dig, og det er jo helt fair at decifrere, hvor ens uenighed er. Men jeg mener bare, ligegyldigt hvor dygtig astrolog du er, så er det ikke nok. Og det er jo helt... altså, man bliver nødt til at have en æstetik, og være god til at kommercialisere, og være sensitiv omkring ens strukturer, men det er jo en detalje. Altså, jeg synes, det kunne være fedt at leve i en verden, hvor at det var nok bare at være en pissegod astrolog. Altså, jeg synes, jeg taler med mange astrologer. Men altså, den dag astrologerne virkelig kan sige noget konkret, der virkelig gælder i folks liv, ikke? Så altså, den dag de kan sige noget konkret, så har de ikke nogen økonomiske problemer mere. Nej, det kan godt være. Måske har du ret. Altså, en ting, hvis jeg skal sige, noget som jeg har på en måde en horn i siden på, det er det, man kalder for esoterisk astrologi. Ja. Og jeg kan ikke lide Baileys materialet. Prøv at forklare om, hvorfor du ikke kan lide det. Nej, fordi at jeg kan ikke lide at blive intellektuelt ydmyget. Altså jeg synes det ikke, at når jeg nu har gået på universitetet og kan læse det meste, så kan jeg ikke lide at blive konfronteret med en tekst, der er så svær at læse, altså jeg mener, hvis man ikke kan sige noget på en enkel eller simpel måde, ikke, så er det måske fordi, man ikke har forstået det selv, ikke? Altså jeg tror, at hele det der teosofiske materiale, det tror jeg er en måde at sende folk forkert i byen på. Det er en måde altså det er en form for åndelighed, som efter min mening har en intellektuel og teoretisk overbygning, som er fuldstændig monstersagtig simpelthen, ikke? Og der fidusen af det er, at astrologi, den er mere end nok esoterisk i forvejen, ikke? Altså man behøver ikke en yderligere teoretisk overbygning på noget, som allerede er, hvad skal man sige, er allerede en magi og esoteriske udgangspunktet, ikke? Så derfor, så når de kommer rendende med det der med esoterisk astrologi af Baileys, så slår jeg helt af. Så foretrækker jeg almindelig Baileys, som man kan få på en flaske, for eksempel, ikke? Altså. Ja. Hvis dette og lignende tanker ga mersmak, så kan jeg henvise deg til at jeg har en YouTube-kanal som du finner ved å søke på navnet mitt, og videre så har jeg også en blogg hvor jeg da på en måte har jevnlige oppdateringer over livets viderverdigheter. Jeg dekker et forholdsvis stort tema med mange varianter, så hvis dette da vekker interesse, så er det altså mer å hente i mer eller mindre mine samlede verker som går langt utover de bøkene jeg har skrevet, men som også er da hyppige oppdateringer med diverse videoer som denne og veldig mange andre.